skal tage et spadestik om lidt, så ser vi, hvordan det går. Spaderne, de har jo ændret sig en lille bitte smule. Vi får lavet en rundkørsel her, og så kommer vejen ned. Jeg betragter sådan en gang mere nu, får vi sat havnen i forbindelse med Ringgade, og det er en nødvendighed. Cirka hvor vi står her, ikke helt midt i, men lige der omkring, der kommer en rundkørsel. Vi har jo gode erfaringer med rundkørsler, det er med til at gøre, at antallet af ulykker bliver færre. Og der vil jeg også sige til jer, der bor her omkring, at har forstået i hvert fald, at I sammen med forvaltningen har fundet de løsninger, der skal til, for at I ikke behøver at føle, at I sidder over en motorvej. Og I må også gerne vide, hvad det koster. Det koster 6.100.000. Så kan I jo sætte jer hjem og regne ud over, hvor mange kroner det er per meter. Og hvis ellers Arkil vil, og vejret holder, så er vi færdige i januar og februar. Jamen, jeg starter her kl. 7 på mandag. Fint. Tak for samarbejdet.